Den her turvlog her, den kommer lidt senere end de andre plejer, og det er fordi, at der har været rigtig meget smæk på, og der har været rigtig mange spillejobs, og Minette, der han har selv været på ferie, og der var sket så mange ting, så jeg beklager ventetiden. Men udover det, hvis I bruger backkoden festival inde på antisinder.dk, desværre er der ikke nogen trøjer lige nu, men det er fordi, vi er i gang med at lave kæmpe lagudsalg. Vi er i gang med at få det hele vejen, så vi kan få en masse nyt tøj hjem, fordi jeg har planlagt hoodies, zip-ups, t-shirts, alt muligt lækkert i en helt ny kvalitet og med helt nye designs, og det håber jeg sygt meget, I er klar på at støtte. Jeg kan desværre ikke købe alt det varer lader hjem, hvis jeg brænder ind med alt det, jeg har nu. Så derfor har jeg valgt at sætte priser ned. Brug backkoden festival, så får I 40% på alting. Plus I får en gratis shotgun tool med oven i købet. Og så er der folk, der sidder og siger, ja, den er ikke lavet af aluminium. Nej, men den er lavet af fucking plastik, som er det samme plastik, som Lego-klods er lavet af. Så hvis du enten træder på den, eller du får den galt i halsen, så er det dit eget problem. Nyd video, mand! Sommeren er fucking meget i gang. Ja tak. Drenge og piger. Det her bliver nok den vildeste turvlog, som jeg nogensinde kommer til at lave. Vi har så meget på programmet. I dag er det karneval og Gamebox. Bag mig er Aalborg By. Hele den bro, der bliver fyldt op med mennesker senere. Man kan starte tre steder. Man kan starte i Nørresundby, man kan starte i Østerport. Og vi startede i Vestbyen. Vi har den allerstørste vogn til hele karneval. Det sygeste lydanlæg. I dag bliver en kæmpe dag. Let's get it! Ja. Så har Thijs sørget for meal prep morgenmad til karneval. Det er sådan en flydende morgenmad. Første gang 5. Det ligner jo sådan, det ligner jo sådan. Jo, jeg lige røde banken. Sad banken. Men man kan ikke fryse det. Godmorgen. Onkel A, kan du præsentere morgenmenuen? Ja, men følg med her. Så du kan se, vi har meget gang med smør. Lækker, lækker, lækker brunsviger. Creme eller creme. Hvad er det, den har fået twistbrændt af bageren her? 4,8 på 8 anmeldelser. Træerne 9,51. Og vi skal være hammerstive. Det bliver fedt. Jeg får en lille breezer orange. Helt snart, jeg stod og råbte den her mikrofon der. Vi er på vej ned til kilden nu, fordi vi var faktisk lidt forsinket. Fordi at vognen skulle også køre kl. 11 allerede, men det kører først kl. 12. Så vi var lidt forsinket. Vi nåede kun til Vesterbro cirka. Jeg skal spille lige om 3 kvarter, så vi er nødt til lige at hoppe genvejen rundt om, fordi vi når det ikke ifølge prognosen. Så GPS'en den siger 5 timer, hvis du tager Vesterbro. Ja, der er kø. På om små 15 minutter er muligvis højst sandsynligt det største gæt i år. Fuck, jeg glæder mig. Det var det vildeste nogensinde. Jeg skal til Gamebox nu. Jeg har lidt under 2 timer derhen. Jeg har lidt over 2 timer at løbe på, fra jeg skal være her til jeg skal være på scenen. Fuck, det var sindssygt. Fred han er ikke med, fordi han selv skal spille, så roadtrip ahead of us. Fuck min stemme, mand. Åh oh, ja. Jeg optager det her. Uden at vide, om der kommer noget inden det her, fordi at jeg har ikke haft kamera med, jeg har kørt alene hernede, fordi Fred han skulle spille til karneval. Men jeg har lige spillet op på den her kæmpe scene. Der var en DJ-pult. DJ-pult står herude om bagved. Det var også fucking vildt. Folk stod ikke op til at starte med. Det giver mening, det er et LAN-party. Folk de er jo ikke kommet for fest, de kommer for game. Så lige 5, der hopper ind på floor. Og så var der bare kæmpe moshpil og alt muligt andet sjovt. Det var fandme fedt. Så Gamebox. Fornøjelse. Hvad så alle sammen?
I dag er en ny dag. Jeg overnatter i København engang, fordi at, jeg skal spille i København i aften. Og jeg har fået lidt af stemmen tilbage, men fuck man, efter Gamebox i går, jeg havde godt nok ingenting tilbage. Gamebox, det var faktisk lækkert, det var faktisk fedt. Det kunne mere, end jeg regnede med. Lige til at starte med, var der ikke rigtig så mange mennesker, der dansede, fordi det er sjovt nok, at det er et gaming-event. Så det var ikke fordi folk var kommet for at danse. Det sørgede jeg for. Men hold nu godt fast. Programmet for i dag. Man skulle tro, det var pakket og vildt i går. I dag skal jeg spille Stagebox til en firmafest. Og jeg mener, at jeg spiller 18.45. Jeg spiller 45 minutter set. Det vil sige, at jeg er færdig 19.30. Så har jeg lige omkring 2,5 time, hvis ikke lidt mere til deling. Og jeg har ikke Fred med, som jeg nok bemærker. Fordi at han skal tjekke lyd og setup og alting virker på Jelling en time før, så vi kan slet ikke nå og så komme fra Stagebox og derhen, så han er taget til Jelling alene i dag, og så skal jeg komme flyvende bagefter Stagebox derhen. Så og efter det skal jeg spille i Kolding klokken 1:30, og jeg spiller ikke 45 minutter, men 75 minutter på Jelling, så det jeg er færdig lidt over midnat. Hektisk dag i vente, men det skal nok blive godt. En af de mest travle dage, men også en af de mest spændende, tror jeg, fordi der skal ske så meget, og jeg skal spille så meget i dag, så det glæder mig fucking meget til. Jeg har planlagt, at jeg skal ud med Adam. Adam, min gode kammerat, der er også DJ, ham kender jeg nok godt. Vi skal ud og have lidt frokost i sådan Nørrebro Durum. Og så skal vi bare have det godt i dag. Jeg har også hørt en lille fuld synge om, at vi skal ud og lege med lidt biler. Det bliver en god dag. Det bliver en god dag i dag. Så jeg skulle lige med Naima ham selv. Vi får lige en solid Durum. Jeg så på Jørgens YouTube-kanal, han rated det sted her, og den så bare, altså det var en... Det var næsten hele metrocirklen i diameter. Så er altså, så stor og bred den er. Lige fået en frit med. Og en garzos. Adam spillede også karneval i går. Mhm. Det er godt. Vi skal lige tykke af munden, jo. Typen. Jeg havde det fucking sjovt i går. Jeg elsker bare at spille Aalborg, det ved du jo også godt. Kan Aalborg noget? Ja, det synes jeg. Det synes jeg virkelig. De kan bare tage det hårdt. Ja. Bare Jylland generelt. Jamen, jeg har jo ikke været til karneval før heller. Så det var sjovt at opleve. Og se, det var hele stemningen, og der var også sådan folk, der gik rundt med trommer. Så du optog også? Nej, eller jeg så måske lige slutningen af det. Men jeg kom lidt sent, fordi jeg missede min første færge, på grund af, der var et uheld på motorvejen, desværre. Så, men fordi jeg prøvede ligesom at komme lidt tidligere for at opleve det hele, ikke? Ja. Men det kunne jeg sgu ikke. Du bliver simpelthen med på vognen næste år. Det vil jeg fandme gerne. Det vil jeg fandme gerne. Det var bare lidt forsinket, det var mega ærgerligt. Ja. Så kom vi ikke... Men det er også helt det der, du har det der fugleperspektiv på paraden, og så ser du bare den der lang række mennesker, fordi du er så sådan, du så se, løftet langt op over, ikke? Altså. Det er bare til, når Brogade her bliver fyldt med mennesker derfra og derned. Det er bare en af de tre steder, man kan starte. Sådan var det jo også til Distortion dengang, ved du, der var Distortion her. Det er... Det er, hvad hedder det, Monkey Class på fly. Hvad skal vi ud og køre i dag? Vi skal ud og køre ind i Elver. Det var jo bilgruppen, der solgte mig min elbil, så det her det er lige en anden liga, vi sidder og spiller i lige nu. Hold da kæft, mand. Stilet. Ja, den er stil, og den lyder godt som Porsche her. Og det, der er dejligt ved Porsche, det er, at det er legetøj, der kan holde til at få nogle tæsk. Ja, ja. Altså, selvfølgelig, man skal køre ordentligt, det er jo rigtigt. Ja, ja. Det er slet ikke det, jeg siger. Det er god kvalitet. Det er god kvalitet, det er det. Nej, den er altså også... Den er ikke helt om, den der. Far samme øl. Og du var lige oppe på top 50. Ja, det var vi. Det var fra 0 til 50-testen, vi lavede der. Den gik jo meget godt. Det gjorde det også fra R7'eren, vil jeg sige. Den kørte vist 0 til 60-testen. Fuck, den spinner jo ud bagfra, mand. Ups. Hvad fuck sker der? I Milange og Steve Aoki spillede her for noget tid siden. Gjorde de ikke det? Fuck, hvor sindssygt, mand. Ladies, thanks, are we feeling good tonight? Tonight!
ankommer til Jelling Festival nu, jeg kan godt bare sige dig, jeg bare har fart på. Jeg skal optræde om under en halv time. Jeg har ikke set scenen, jeg har ikke set backstage, jeg har ikke noget som helst, men for den har jeg i god tid lige tjekket faciliteterne. Vi har Danmarks Radio ved siden af, de er gang med at lave en artikel også. Jeg skal spille nu på Jelling Festival. Klokken er 23. Lukas Graham spiller samtidig. Jeg ved ikke, hvor også den er for, at der kommer folk. Så fingre. Nu har været blevet en kæmpe fest. Og jeg skal spille 30 minutter mere, end hvad jeg forventer. Så der skal freestyles. Let's go. Every time they hear this sound, the freaks come out. The freaks. Det var sgu tough luck imod Graham, og sidst på aften, der var koldt, Osne var ikke med mig. Men hvem kan? Bill kan. Der er Bill kan firma fest, der var inde på Kolding Tordenskjold, der er jo pinse i morgen. Så altså, jeg tror vildt, der er flere mennesker derinde, end der var til på Jelling, så, men det forstår man også godt. Jeg tror, der er bedre temp derinde. Jeg skal ind og give dem en fucking oplevelse. Hvem kan? Bill kan. Ja, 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 ja. Det der, det var fandme sindssygt, mand. Hold kæft. Der stod bare sådan nogle boys der foran, der var fucking klar. Og det var så åbenbart, det var sådan et Bilka firmafest, der holdt afterparty her i dag. Så havde jeg til sidst siger mikrofonen, hvem kan, Bilka? Tænkte jeg, var gode memes. Så de fem drenge, der bare har stået og festet med mig hele aften, bare synes, det var det fedeste i verden. De var selvfølgelig fra Føtex af. Det er selvfølgelig også uheldigt. Vi skal hjem nu. Tusind tak, fordi I så med i den video, og det har været en fuldstændig vanvittig weekend. Vi har spillet 5 jobs på 2 dage, kørt frem og tilbage i landet. Jeg skal hjem og sove, og Fred, vi skal have en lille forfriskning på vej hjem, ikke? Ikke? Ja, tak. Ja, tak. Ses næste turvlog. Hej!